Det tror jeg også, det er. Hvor de jo også har kørt. Med den her de siger, hvad skal der ske for forskning? Og så kører jeg en tur til den nye her. Ja. More than a day's work. Altså, fantastisk at opleve Red Bull og ja, der er ved at komme fart over 263 km i timen, er vi oppe på nu. Det, som i bund og grund også kan imponere temmelig meget med sådan en racer her, det er ikke så meget, hvor hurtigt den går til 100. Det er jo sådan et, det er sådan et nærmest latterligt begreb. Det, som selvfølgelig også er